programmet præsenteres af Odset. Kasper Inghardt, på søndag så ruller bolden igen, og vi skal en tur til Lyngby for at møde de kongeblå. Hvordan ser du frem mod den kamp? Jamen, det bliver dejligt at spille fodbold og komme derover og forhåbentlig få 3 point og bygge videre på det, vi har gang i. Og så går vi ind til de her ting og kampe forhåbentlig med lidt selvtillid og momentum. Ja, fordi placeringsmæssigt er der jo ikke så meget at spille om mere. Så hvor meget fylder de her Helsingør-kampe egentlig i hovederne på jer? Jamen, vi er begyndt at snakke om det nu. Kom datoren ud og tidspunkterne og det der. Men vi har stadig den Lyngby-kamp, hvor vi gerne lige vil bygge videre på det, vi har gang i. Og ligesom lukke den her gruppe af på en ordentlig måde. Og så tror jeg, at vi også står bedst stillet til de der Helsingør-kampe. Jamen, der er fuld fokus på Lyngby-kampen. Så vi er selvfølgelig over at vinde, og det kontrerer vi os om nu. Der har været stor opbakning fra sponsorer i forhold til de kommende meget vigtige kampe mod Helsingør, både ude og hjemme, hvor der bliver lavet flere tiltag. Blandt andet kan man komme til Helsingør for kun 100 kroner og støtte jer. Og på hjemmebane tror jeg, det er kun 20 kroner, man skal give for at komme ind og støtte jer. Hvordan har du det med den her store opbakning, der er til jer? Jamen, det er vi enormt glade for. Og vi kan også mærke det i de sidste kampe, at man kan virkelig mærke, at publikum lever med. Især på hjemmebane, når vi får gang i spillet og målene kommer, så kan man også mærke, at stadion det lever op, og det er fedt, og det glæder vi os også til i de her Helsingør-kampe. Programmet blev præsenteret af Odset.